Lad os prøve at se lidt nærmere på den her opgave, hvor vi skal estimere, hvor meget den her funktion ændrer sig, når man går fra et punkt, der hedder t lige 2 til t lige 2 plus pi tiende del. Og funktionen, vi skal se på, det er en funktion, der hedder h af t, der er givet ved cosinus til pi gange t delt med 4. Og det her, det lugter meget af, at vi skal lave en linearisering af funktionen først, og så bag linearisere omkring det her punkt t lige 2, og derefter se, jamen, hvad bliver værdien af funktionen i t lige 2 plus pi tiende del. Så for at lave en linearisering, så skal vi have bestemt, jamen, hvad er h til den funktion, vi gerne vil linearisere omkring, det er det her tilfælde 2, plus vi skal have den afledte af funktionen h, også ved t lige 2, gange med, hvor meget vi går væk fra det her punkt. Og nu kan jeg lige se, at jeg burde have skrevet t her i stedet for, og tilsvarende her. Tilbage til den rigtige kulør. Fordi funktionen her afhænger af t, så det skal linearisering selvfølgelig også gøre. Så for at bestemme de her størrelser, jamen, så h er 2, så sætter vi vores funktionsudtryk ind her, eller vores funktion ind hernede, indsætter t til at være 2, så vi har pi gange 2 delt med 4, det er det samme som cosinus til 2 delt med 4, det er det samme som delt med 2, så cosinus til pi halve. Og hvis man har sådan lidt styr på sin enhedscirkel, så pi halve, det er når vi går lige op. Cosinus bliver aflæst på x-aksen, så det giver en værdi på 0, fordi vi lige præcis pi halve op her. Så funktionsværdien får værdien 0. Og så mangler vi at bestemme, jamen, hvad er den afledte i punktet 2. Og inden vi kan gøre det, skal vi først have bestemt, hvordan den afledte af funktionen ser ud. Og det var cosinus, hvor selve funktionen hed. Så når vi differentierer cosinus, så bliver det til minus sinus, og så til alt, hvad der var derinde oprindeligt, så pi gange t delt med 4. Og så skal vi differentiere den indre funktion, altså den her pi gange t delt med 4, så det bliver noget med pi delt med 4 herude. Så det kommer direkte af kæderen. Det næste, vi så skal hitte ud af, det er, jamen, hvad bliver det her, når t bliver sat til at have værdien 2? Så igen, minus sinus til pi gange 2 delt med 4 gange med pi fjerdedel. Vi har minus sinus, tager jeg bare videre, så havde vi pi halve gange med pi fjerdedel. Og hvad sker der mere? Sinus, den aflæser vi op ad y-aksen, så sinus til pi halve, det er præcis 1. Så vi har minus 1 gange med pi fjerdedel, eller bare minus pi fjerdedel. Så langt, så godt. Når jeg så skulle lave lineariseringen, så skulle vi have funktionsværdien i punktet, der var 0. Og så skal vi plus hældningen i punktet. Det var en negativ hældning, vi havde her, så det var minus pi fjerdedel gange med, hvor langt vi var kommet væk fra punktet. Så det er så t minus det punkt, vi lineariserede omkring. Det var 2. Så langt, så godt. Og det vi så bliver bedt om i opgaven, det er at se på, jamen hvad estimerer vi funktionsværdien til at være ved at linearisere den, når vi sætter den her værdi ind, 2 plus pi tiendedel. Så det er det udtryk, jeg skal have sat ind heroppe. Nullet er ikke så interessant at tage med, men den her minus pi skal vi huske, delt med 4. Så havde vi vores t-værdi, der var 2 plus pi tiende del minus 2, fordi det er det punkt, vi lineariserer omkring. Det her kan forsimples lidt, fordi vi har plus 2, og vi har minus 2, der går ud med hinanden. Så vi ender med at have minus pi
delt med 4, ganget med pi, også delt med 4. Så alt i alt har vi minus pi i anden delt med 40. Det er vores forventede ændring af funktionen. Og jamen, lad os lige prøve at teste af i MATLAB og se, hvor galt vores approximation er. Så vi skifter lige over til MATLAB, og så slutter vi opgaven af der. Godt. Så er vi i MATLAB, og vi kan lige først lave vores funktion. Vi siger snabel af, den afhang af t, som er cosinus til pi gange med t delt med 4. Og så har vi defineret funktionen, så kan vi først finde ud af, jamen, hvad er funktionsværdien, når vi indsætter den her værdi til 2. Det skulle gerne give 0. Prøv lige at køre det. Det giver 6,1 gange 10 i minus 17. Så det er et meget lille tal, så det er tilpas tæt på 0 til det, jeg skal bruge her. Og så det, vi skulle estimere, det bliver, hvad er funktionsværdien af h i punktet 2 plus pi delt med 10. Jeg giver det lige et navn, vi kan huske. Så det er h eksakt. Det er, når vi sætter værdien ind direkte, så har vi h approximeret, altså vores beregning, som sagde, at det var minus pi i anden delt med 40. Så lad os se, om de to tal er tæt på hinanden. Hvis de er, så er vores approximation lykkedes. Og lad os prøve at se på tallene hernede. Jeg skal lige have flyttet herned. Man kan flytte rundt på vinduerne i MATLAB, og det driller nogle gange. Sådan der. Ja, så når jeg kører koden, så er den eksakte værdi, det var så minus 0,2442. Og den approximerede værdi, altså ud for vores linearisering, det er så minus 0,24. Så på de sidste to cifre, der har vi en fejl, fordi der står 6,7 i stedet for 4,2. Så vores linearisering er faktisk lykkedes ganske okay. Så nu har vi fået regnet på opgaven, vi har fået approximeret den her ændring, og vi har tjekket vores resultat i MATLAB. Så er vi også nået hele vejen igennem den opgave.